Det er morgen, og vi er taget på kysten. Og det her, det er del 2 af 3. Og den her film, den handler om kystpladser. Så i den her film, der vil vi vise jer en hel masse forskellige typer af kystpladser. Og vise jer en hel masse om, hvordan og hvorledes man affisker de her forskellige kystpladser. Så velkommen til Guide til kysten med Nordic Anglers. Del 2 om kystpladser. Ude bag ved mig her ligger en af de sådan plasttyper, som er virkelig god, og som er god hele året. Her snakker jeg selvfølgelig om pynter. Pynter er noget af det, som virkelig kan holde mange fisk, og som der er rigtig mange af sådan rundt omkring på den danske kyst. Pynter er sådan nogle naturlige steder, hvor fisk bliver koncentreret i kortere perioder, fordi fiskene kommer trækkende langs land, og så møder de det her nye område, som sådan en pynt helt naturligt er, og så bliver de opholdt der i kortere eller længere perioder. Det som er med pynter, det er, at grunden til at havren opholder sig der, er fordi tit og ofte er der en lille smule lavere vand, der er sten, der er tangbuske, der er alle de her forskellige ting, som fødeemnerne, havrens fødeemner, kan skjule sig i. Og når vandet så samtidig er en lille smule lavere, og der er nogle bølger indover og sådan nogle ting, så bliver mange af de her forskellige fødeemner, tanglopper og rejer og sådan nogle forskellige ting, kutlinger og sådan noget, de bliver slået fri fra deres skjul, og så kan havren gå lige så stille og jage dem og spise dem. Og det er derfor, at pynter er en så god plads, som det er, sådan helt generelt. Der er mange forskellige udformninger på det her, og nogle er større end andre og sådan nogle ting der. Men hver eneste gang man kommer til et sted i landskabet, hvor der ligesom er sådan en pynt ud, hvor man kan se, at der er en koncentration af sten, ligesom der er her, der går ud i vandet, så vil der typisk være en pynt, og tit og ofte, så vil den her koncentration fortsætte ud i vandet af de her sten, og det er det, som giver det her perfekte sted for havren til at søge føde aktivt. Sådan en plads som den her ude, der er det vigtigt, at man fisker den grundigt af, og at man starter, ikke bare går ud midt på pynten, stiller sig der, og så fisker hele dagen. Det er vigtigt, at man fisker vandet op til pynten også. Så man starter på den ene side af pynten, og så fisker man hen til pynten, og typisk så er der jo sådan en, hvad skal man sige, nærmest sådan en kant ned på siden af de her pynter, og så svømmer havren tit rundt i den her lidt dybere kant, og afpatruljerer stensætningen rundt på pynten. Så start med at fiske op til pynten, fisk ud, så man kan gå langs pynten, og så fisk hele pynten af, hele vejen rundt, så man får fisket sådan en stor, ja, man kan ikke kalde det en halv cirkel, men lidt i den stil, altså at man får fisket hele pynten af. Dog skal man ikke bruge hele dagen det her sted. Og den plads, som ligger her, der er flere pynter efter hinanden. Og det kan lige så godt være, at den næste pynt, du kommer til, eller den tredje pynt, du kommer til, at fiskene er på. Så få fisket det rimelig grundigt af, men vær stadig hurtigt i dit fiskeri. Og så kom videre. Hvis ikke der er nogen fisk, så kom videre til den næste pynt. Tit og ofte, så gør jeg det på det stræk her, at jeg fisker alle pynterne, og så er der nogle badekar imellem. Og nogle steder, så ser de her badekar bedre ud end andre, så fisker jeg dem også. Og så fisker jeg simpelthen, alle pynterne på vej ud. Og så på vej hjem, så tager jeg de pynter igen, hvor jeg måske har haft kontakt til nogle fisk. Eller de pynter, hvor jeg sådan, min erfaring siger mig, at det er dem, jeg har fanget flest fisk på. Så på den måde kan man fiske både ud og hjem hen over de her pynter. Og det kan lige så godt være, mens du er der første gang, som mens du er der anden gang, at de her pynter er gode. Men det er naturlige opholdspladser for havren. Der er masser af føde. Bunden er varieret og god. Det kan være lidt træls at vade på de her pynter, fordi stenene kan være store og sådan nogle ting. Så må man bare tage det lidt mere med ro, og så få fisket det grundigt af. Men der er ingen tvivl om, at noget af det mest giftige vand, man kan støde på rundt omkring i Danmark, det er at få fisket de her pynter. Der er fyldt med sten og tang og mad fra havren. Fordi der, hvor maden er, det er også der havren er, når den spiser. Og når den spiser, det er der, du kan fange den.
Herude bag os ligger en anden af de sådan meget typiske og meget sådan klassiske pladser på yderkysten. Det her er badekarret. Og badekarret er noget af det, som jeg allerbedst kan lide at fiske. Et badekar er karakteriseret ved, at man har, hvad skal man sige, relativt kort ude fra stranden. Så er det ligesom om, der går sådan en dyb rende ned. Og så har man, hvis det er rigtig godt, så har man så sådan en mørk bramme af sådan sten og tang og sådan nogle ting. Og hvis det skal være helt optimalt, så kan man simpelthen gå sådan et langt stræk, ligesom man kan her, og så fiske badekarret af med et par skridt mellem hvert kast, og så lægge kastet ud over badekarret. Og kan man nå ud til den anden ende af badekarret, så er det super fint. Og med den anden ende af badekarret mener jeg ud til første revle. Så man har den her fordybning ned mellem land og første revle, og deri, hvis der er nogle sten og noget tang og noget værk, så er det ligesom sådan en motorvej, som havørnen de sådan trækker op og ned gennem. Og på den måde, når man så går og fisker ud over det her, så kan man få dækket hele den trækrute, som havørnen den befinder sig i. Og det kan virkelig være fedt og spændende fiskeri. Det her kan man for det første nogle gange møde nogle rigtig store fisk, men man kan også tit og ofte møde de her flokke af trækkende fisk. Og når man møder sådan en flok af trækkende fisk, så er det altså bare med at få fisket igennem. Nogle gange kan man have 4, 5 og 6 følgere. Og fordi fiskene trækker meget frem og tilbage, så hvis man får en lille fisk på, og man ved, der er fisk i området, så er det altså bare med at få den ind i en fart, få den afkroget, så kaste igen, så kan man meget hurtigt nogle gange nå at fange en 2, 3, 4, 5 fisk i den samme flok. Og nogle gange så kan man se, hvad vej flokken den sådan bevæger sig, fordi man kan se dem i overfladen og sådan nogle ting. Så hvis man ser fisk i overfladen i sådan en badekar, så skal man derhen, hvor de er, og så skal man kaste ud til dem. Særligt i foråret, der er fiskene meget aktive, og hvis man ser dem i overfladen, så er det fisk, der spiser, og så kan man kaste fisk, der spiser. Det er lidt noget andet i efteråret. Men her i foråret, hvis man ser fisk, så skal man kaste til dem, og så skal man få sat de fisk, man ikke skal, lidt mindre fisk og sådan nogle ting ud igen, for der kan meget nemt gå en større fisk ud i flokken, og den får man altså ikke, hvis man bruger 5 og 10 minutter på at feje den lille fisk ind og lige stå og tage billeder af den og alle sådan nogle ting. Ind med den, af med den i en fart, ud igen, og så kaste videre på flokken, så kan man nå at fange mange fisk. Så taktikken til det her er simpelthen, man går typisk sådan her ude på kanten af badekarret, der er ofte sådan lidt mindre sten og sådan nogle ting, eller sandbund, og så kaster man ud over det her mørke bælte, og så fisker man altså bare nogle mil. Bare få noget fart i støvlerne og komme ud over stepperne, og så få fisket et stort område. For igen her, du har en meget større chance for at ramme fiskene, end fiskene har for at ramme dig. Så du skal ikke bare være ud og så stille dig, og så bare kaste i en vifteform, og så stå der hele dagen. Tag et kast ud af, gå et par skridt. Tag et kast ud af, gå et par skridt. Tag et kast ud af, gå et par skridt. Og når du så rammer flokken, så fisk igennem. Jeg elsker det her fiskeri rigtig meget, fordi man ser tit mange fisk følge. Og man ser tit fisk i overfladen, og når man så får fiskene ind, så sker der meget tit det, at de kan godt finde på at følge efter et langt stykke tid. Men lige så snart man så kommer til kanten af badekarret, så kommer der den her kant op, og så går det fra at være sådan, hvor fisken har relativt meget vand under buen, til at der er lavt. Så sørg for at fiske lugen helt ind, for tit og ofte, så selvom de har fulgt efter måske en 5-6 meter eller noget i den stil, når de når til den der kant, så er de ikke så meget for at trække mere op over kanten, så knalder de på helt tæt på en selv. Og det er utrolig visuelt, det er utrolig fedt fiskeri. Derfor er det også vigtigt at have et par ordentlige polbriller til det her, ligesom til alt andet fiskeri. Fordi man ser tit fiskene, man ser dem tit følge efter, og så kan der være rigtig mange fisk. Og det kan godt være intenst i 10 minutter, og så sker der ikke noget i 2 timer. Og så er der lige 10 minutter igen, hvor der bare er bonanza og gang i den og ragnarok. Og det er det. Sådan en plads som den her, der, hvis man besøger den samme plads flere gange over tid, så vil man finde ud af, at der er nogle steder i sådan et badekar her, der typisk giver flere fisk end andre. Lige herhenne, der er for eksempel et revlegennembrud. Det vil sige, at der er et sted, hvor den mørke kant stopper, og der er sådan set sand hele vejen ind. Det er typisk sådan et sted, hvor hvis man fisker op til det, så giver det rigtig godt med fisk. Men det kan også være sådan det kan også være, hvis der er mørk kant langt ud et stykke, så der er et revlegennembrud med dybt vand, så vil det være den træklomme fisk, der kommer ind fra det dybe vand i. Så hold rigtig meget øje med, selvom der her er måske 2 kilometer vand, vi i princippet kunne fiske. Hold øje med der, hvor du fanger fisk. Skriv det ned, noter dig det herinde, fordi de steder, hvor du møder stimerne, det vil oftest være de samme. Og det giver ikke nogen mening at bruge 3 timer på at fiske 2 kilometer, hvis der er 3 eller 4 hotspots, som virkelig er gode. Så når du kommer til pladsen, gå ned og fisk dine hotspots. Sker der ikke noget der, så er chancen for, at du ellers ville finde en stime på resten af strækket heller ikke så stor. Så er det med at køre videre og finde en anden plads. Så som altid, hold øje med, hvor du fanger fisk. Fordi den viden kan du bruge på de samme forhold til en anden gang. Keep rolling. Come on! Rolling. Yeah! En anden type bund, som kan være rigtig giftig på rigtig mange tidspunkter af året, det er sådan noget, den helt klassiske leopardbund.
Leopardbund er sådan defineret ved, at man har en hel masse sådan, hvad skal man sige, spredte sådan tangbuske, og så med nogle sådan spredte sandpletter sådan ind imellem. Det bevirker, at alle de her steder, hvor der er de her tangbuske, der er en hel masse liv. Der er masser af rejer og kutlinger og tanglopper og alle sådan nogle forskellige ting. Og så kan havørreden simpelthen patruljere de her forskellige tangbuske af. Herude bag ved os, der er et godt eksempel på det, og der er det vigtigt. Jeg har oplevet flere gange, at man simpelthen kan gå i knædybt vand og så fiske til de forskellige tangbuske. Hvis der så samtidig, som der er her, er lidt dybere vand med nogle flere sten og sådan noget lidt længere ude, så er det vigtigt, at man fisker på vej ud i vandet. Altså at man simpelthen går ud og så fisker området af, inden man så går ud og så måske fisker den mørke kant lidt længere ude og sådan nogle ting. Men de her tangbuske og det her leopardbund er meget, meget nemt at se. Og typisk så foregår fiskeriet omkring de mørke pletter. Det er sjældent, at man får fisk på, hvad skal man sige, på rent sand. Og tit og ofte, hvis man fisker på lavere vand, sådan lidt senere på sæsonen og sådan nogle ting, så er den her bund rigtig, rigtig giftig, og så vil man se mange fisk i overfladen. Man vil simpelthen se fiskene jage rundt, og så er det jo lidt nemmere at, hvad skal man sige, at kaste til de fisk, man ser, end når man bare sådan går og fisker blind. Men leopardbund er en anden bundtype, som er meget, meget vigtig, og som er rigtig, rigtig god, og som på nogle tidspunkter kan holde virkelig, virkelig, virkelig mange fisk. Også fisk, som aktivt måske er kommet ind fra lidt dybere vand, og så svømmer rundt mellem de her tangbuske på det lave vand for at spise. Og det er de fisk, man kan fange. Det er dem, der er der for at spise. Det her er måske en af de sådan mest ikoniske pladser, der findes på Djursland. Det er Kobberhage, som ligger herude. Og det er eddermame en fed plads. Det er sådan en plads med to sådan meget markante rev. Der ligger først det helt store rev herover, så ligger der et lille rev herhenne. Og det, som karakteriserer den her plads, det er selvfølgelig, at den er et rev. Og det er også en pladstype, som er værd lige at bruge nogle ord på. Rev kan være utroligt giftige. Det er ikke de bedste pladser sådan en dag som i dag, hvor vandet er 2 grader varmt, eller 2 grader koldt, jeg ved ikke, hvad man skal sige, det er i hvert fald ikke varmt. Men de her rev her kan være de absolut bedste pladser, sådan, når vi kommer lidt længere hen på året, og så særligt sådan i sommernatten. Og det, der karakteriserer de her rev, det er sådan set, nu vi snakker lidt om pynter og sådan nogle ting der, men det her er sådan set bare en extreme pynt, lad os kalde det det. Fordi her kommer der simpelthen nærmest sådan en mur op ned fra undergrunden, og det gør altså, at hvorimod på pynterne, så fiskene, de trækker typisk, følger bælterne og hvad det hedder, dybdekurven og sådan nogle ting, og så kan de blive i noget tid på sådan en pynt, men så trækker de videre. Her, der er selve, hvad skal man sige, den her forhøjning, som kommer op i bunden, den er så markant, så fiskene bliver simpelthen nærmest stoppet af en mur. Så sådan nogle steder som her, på de her rev, der kan man opleve, at der kan være virkelig mange fisk, og der kan være mange fisk i sådan en, hvad skal man sige, en længere periode. Det er ikke på samme måde påvirket af trækkende fisk. Den måde, man fisker det, er langt hen ad vejen, ligesom man ville gøre på sådan en pynt. Altså simpelthen sørge for at få dækket den her dybderande, der ligger hele vejen rundt om revet herude, rundt om de 2 rev. Få dækket den så grundigt som muligt. Og det man så også godt kan, det er faktisk sådan en plads som her. Der kan man jo først fiske den ene, og så kan man fiske den anden, og så kan man i princippet faktisk gå hen, og så fiske den første igen, hvis man er her alene sådan en dag som i dag. For det kan sagtens stå at være kommet fisk i mellemtiden. Så lidt senere, når vandet er blevet lidt varmere, så er det her virkelig giftigt. Og så er det noget af det aller giftigste i sommernatten. Fordi strømmen, den hammer hen over det her, river en masse små dyr løs og sådan nogle ting. Og så kan ørerne faktisk, altså nogle gange kan strømmen være så hård her henover, at man sådan, altså ens flueline bliver trukket med hen. Og så kan ørerne stå på bagsiden, på hvad skal man sige, på kanten af revet, stå lidt i strømlæg, og så lidt ligesom i en å, simpelthen lige op i strømmen, og så samle tanglopper, rejer og kutlinger, hvad det nu ellers være, der måtte blive slået løs. Det vil være rigtig fint på sådan et rev som det her. Samtidig så er de her rev typisk også nogen, som altså de kendetegner de her store sten og blæretang og sådan nogle ting der, som er det mange også forbinder med store fisk, og det er den her plads i særdeleshed også kendt for. Altså det her er en plads, hvor man virkelig kan ramme ind i en ordentlig klods af en fisk. Også fordi, at revet fortsætter relativt langt ud, og vi har dybt vand her på yderkysten over mod Hjelm og den vej på, så de store fisk kommer ind på de her rev her. Så en stor fiskeplads, det betyder ikke, at man ikke også sagtens kan fange en håndfuld på 45, det kan man sagtens. Men chancen for at fange en stor er til stede i hvert kast sådan et sted som her. Så revene er fede at fiske på. Det lugter bare, det ser bare ud som havet vand det her, og det er det helt sikkert også.
Der er lige det her med på de her rev, der er det typisk sådan nogle relativt store sten, som ligger over det hele, som I kan se. Så man skal lige være en lille smule opmærksom, når man vader. Man skal ikke bare sådan tons ud i det. Og så er det også vigtigt, at man starter måske på land, og så får fisket det inderste af revet først, inden man begynder at vade længere ud. Fordi ofte så kan fiskene faktisk tumle rundt helt ind mellem tangskovene i det inderste af revet, og spise tanglopper og rejer og sådan nogle ting der. Så som de fleste andre steder, brug lige nogle kast på først og få dækket det vand, som er tæt på jer, i stedet for bare at vade ud i vand til livet, og så begynde at kaste ud i det blå. For det er ikke altid det ude i det blå, at fisken er. Det er fandme en fed plads, det her, Stefan. Mega fed plads. Mega fed plads, det her. Hvis det lige havde været 5 grader varmere vandet. Sådan er det altid. Der er altid et eller andet galt, ikke? Det er nu en dejlig dag. Og det er dejligt at være på Kobberhage. Nå, skal vi ud se, om der er en? Ja, det synes jeg. Skal vi ikke det? Jo. Det var det for del 2 omkring kystpladser. Håber du kunne lide, hvad du så. Og så husk, at træeren, som er sådan et projekt, der handler om alle de forskellige taktikker, du skal bruge. For nu har vi snakket om grad i 1'eren og alle kystpladserne i 2'eren. Og så kommer træeren, der handler om, hvordan og hvorledes du bruger dit grej på de her pladser. Og lige præcis, hvordan og hvorledes du kan optimere dit fiskeri, så du får flere fisk med del 3, som handler om taktikken. Og hvis du mangler noget som helst grej, så husk, vi har det hele inde hos Nordic Anglers. Og hvis ikke du har gjort det allerede, så vil det betyde rigtig meget for os, hvis du vil abonnere på den her YouTube-kanal. Så kan du se, det betyder bare, at du får en mail en gang imellem om at der er kommet nyt indhold. Så ja, husk at abonnere.